Hej alle sammen, velkommen til Derail Valley Overhaul. I dag skal vi prøve at spille et togspil. Jeg har selvfølgelig lige været inde og kigge en lille bitte smule på det, men jeg starter helt fra starten af. Der er lige nogle ting, man skal gøre for at komme i gang. Det er et togspil, det giver god mening. Der er jo skinner og alt. Der er bjerge i baggrunden, hvor vi nok kommer til at køre en del op og ned. Der er nogle forskellige ting, som vi skal lære, inden vi går i gang med spillet. Og det er super, super sjovt, og jeg glæder mig til at lave den her lille start-tutorial, og så må vi se, om vi får tid til at oven i købet og køre en tur med nogle vogn og tjene nogle penge. Men der står her, Welcome to Derail Valley, engineer. Let's get you a train driver's license. Once we are on, you'll be free to roam the world. Det lyder allerede rigtig flot. Nå, vi skal ud i verden. Så står der, at man kan bruge musen til at dreje. Det er helt fra scratch, det her. Det er sådan noget sandkasse noget. Tror jeg nok. Men det er lige meget, at musen drejer vi rundt med, og så går vi frem og tilbage med WASD, og vi kan køre, han jogger i, eller vi kan ikke køre, han jogger, vi kan høre, han jogger i gruset. Så ser storartet, det lykkedes der, bevæger der en lille smule rundt og drejer musen. Ja, det var flot. Som om vi ikke alle sammen, vi ved det. Nå, let's show you how to dash, og det er nemlig her, at hvis vi trykker på F-knappen, så kommer der sådan en blå en her, og hvis jeg trykker lige her og slipper, så hopper han derhen. Hvis jeg trykker og går hen til væggen, så hopper han derhen. Det er fordi det her spil her, det er et VR-spil, så man kan egentlig hoppe en del rundt, og det kommer jeg til at gøre, fordi det går bare meget, i stedet for at jeg skal gå sådan eller trykke på shift, og så løbe en lille smule, man skal overhovedet gå på skinnerne. Det kommer jeg nok også til en gang imellem. Så er det faktisk meget nemmere, selvom det godt måske kan være en lille smule forvirrende at kigge på. Men så skal vi have fat i en eller anden slags radio, som gerne skulle ligge herinde. Den ligger lige her. Samle den op. Det gør jeg ved at trykke på venstre og museknap. Nu har jeg samlet den op. Så skal jeg smide den igen. Så skal jeg trykke på G. Bang. Så smider jeg den. Samle the shunter manual op. Så samler vi lige en manual op. Så med musen med scrollknappen, så kan man lige bladre igennem. Vi kan faktisk se her, hvordan man starter toget. Og hvordan man sætter den i gear, og hvordan man bremser. Der er to forskellige bremser på så et tog, og der er en gas. Og så står der her, en independent brake. Den bremser kun toget. Det vil sige, det er kun togets eller lokomotivets bremser, der bremser, når vi bruger den. Hvis vi bruger den store bremse, som vi også kan se her, så er det faktisk hele trækket. Sådan, så har vi gjort det. To precisely place an item in your service hold er, tror vi på R. Vi skal, så kan vi lægge den her på bordet, det var smart. Så kan vi slippe, og så lægger den der. Og så skal, nu skal vi så samle den op igen. Det gør vi så. Og så skal vi trykke på tab, fordi så kommer den nemlig ind i vores menu. Så samler vi lige raden op. Der står faktisk her, press LMB left mouse button to take. Så har vi gjort det, så trykker vi tab på den. Og så er vi kommet, nu har vi faktisk lært at gå rundt, og vi lærer at bevæge os. Vi lærer at samle nogle forskellige ting op. Take an item from your inventory. Hold tab. Så kan vi holde tab ned, og så hvis vi drejer vores mus henover her, så kan vi enten vælge at tage den der op, eller vi kan vælge at tage radioen op. Hvad skal vi så? Så skal vi herud og have fat i tog nu lige pludselig. Og det gør vi, nu kan I se, den lyser blå, når jeg peger på den derop. Så kan vi bare trykke F. Bum, så står vi op i toget. Så står der, lad os starte toget. Nu skal jeg tage manualen op, og så skal jeg kigge efter den. Nå, det gør vi. Vi prøver lige at samle manualen op. Man kan faktisk også godt, når jeg trykker tab, så står der 1 og 2 dernede. Jeg kan bruge knapperne 1 og 2 her op på mit tastatur, så er det lige til at blive helt forvirret over. Og så prøver vi at bladre om på side 1. Så skal vi lige trykke på den, den og den. Og it's alive! Yes! Det lykkedes også at starte toget. Nå, vi prøver. Så står der faktisk, at vi kan trykke X, så sætter vi os ned. Vi skal overhovedet ikke sætte det, vi skal ud køre. Vi har fået startet op, vi skal have den sat i gear, det gør vi på den lille der. Man kan tage ved med musen og holde den ned, og så trække. Men det er nemmere bare lige, når den er hvid, og så lige dreje på museknappen. Sådan der. Så er der en blå pil, og så, det er gassen det der. Det lærte vi jo lige sidst i manualen. Man kan faktisk godt have manualen fremme, imens man kører rundt, men man kan ikke lave alt muligt andet samtidig. Nu kører den ikke. Hvorfor gør den ikke det? Det er lige nøjagtigt, fordi den er bremset herovre. Så skulle vi lige have togets bremser ordnet. Hov, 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 hov. Det er måske lige hissigt nok, det der. Park the locomotive outside, pass the switch. Remember to use the brake to stop. Det gør vi, når vi kommer derhen. Der er ikke alverden med kollision på så et tog her. Vi kan også tage kodet ud af vinduet, selvom vi ikke kan åbne. Vi kan ikke åbne vinduerne i den her. Vi skal være klar til at bremse.
inden vi rammer den der hænde. Wow, hvor det piver. Det kunne godt være, at vi lige skulle have gjort et eller andet med de bremser der. Hvordan gør vi det? Der er jo selvfølgelig også, i stedet for at man kører rundt her og drejer med musen og alt muligt, så lige prøver at... Wonderful! Let's get out of the locomotive to do some maintenance work. Jeg kan lige prøve at vise, hvis jeg holder på gearskifteren her, så kan jeg faktisk få den til at flytte sig uden at bevæge musen. Og det er fordi, at... Øj, for det larmer. At man kan selvfølgelig bruge tastaturet. Men vi skulle have den her skiftet. Og vi har lavet noget maintenance. Og det kan vi jo gøre, fordi nu skal vi ikke derind igen. Lige om lidt, så skal vi derover. Take your comms radio. Det vil vi heller lige gøre. Den lå på 1'eren. Så står der switch på den. Den kan jeg så skifte. Det kan jeg så ikke nu. Aim at the switch. Så kan vi trykke på den. Så kan I se den lyse op. Så drejer den. Sådan. Det var flot, står der. Nu skal vi faktisk herind og... Det er det tog her, for den er kørt af skinnerne. Jeg ved ikke, hvordan de bærer sig med at køre sådan en af skinnerne ind i så et skur her, men det kan jeg åbenbart godt lade sig gøre. Så der skal vi lige ind. Og se på den. Ja, den står helt skæv. Hvad er det for noget? Nå, og det gør vi faktisk om med den her radio her. Den tager vi lige frem igen. Nu står der switch igen, og så med muse-knappen, så kan I se, der står re-rail og switch. Der kommer sådan nogle flere muligheder. Men hvis vi prøver at re-rail, så gør vi lige sådan. Så kommer der sådan en rød ind frem der. Og så kan vi pege på skinnerne og trykke på musen. Og så står der re-rail bla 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 for 0 dollars. Det koster så penge, når man kører af skinnerne, når man er i gang med en mission. Sådan der, så kommer den op igen. Great, we can now couple our locomotive to this car. Så skal vi have vores lokomotiv sat på. Vi er faktisk ret gode til den tutorial her. Sådan, det kræver så, at vi kører i bak og slipper bremsen. Og så skal vi nok ikke køre alt for stærkt, nej. Det måske være mega dumt. Jeg tror altså egentlig bare lige at bruge tastatur. Der er ikke så meget kollision på det styrehus her, kan I godt se. Så man kan godt bare rende lidt frem og tilbage. Det synes jeg faktisk, det er mega smart. Og dem, man bremser lokomotivet med, det er K og L. Den bremser så godt, den her, at... Ja. Sådan der. Well done. Nu skal vi have fat i en tilkoblingsmanual. Der er manualer til det hele. Vi skal ind og have fat i en tilkoblingsmanual, så vi lige kan se, hvordan man gør det. Det er den der. Den kan vi oplade helt vildt meget i. Nå, den lægger vi lige ind i vores inventory. Det gør vi bare ved at trykke på tab, når vi har den i hånden. Eller tabulator-knappen. Så der står formentlig måske tab, eller så er der en pil til højre og en pil til venstre, op i, næsten op i venstre hjørne. Og så kan man, når man skal gøre det her, så kan man kravle væk og sådan. Vi prøver lige, bare for en god ordens skyld, og have vores manual frem. Det var ikke den der. Man kan faktisk bytte rundt på dem her nede i bunden. Dem her nede, hvis man vil. Hvis jeg nu tager den her manual frem, og mens jeg har den frem, trykker på tab og holder den nede og kører den hen til 1'eren. Så er den pludselig på 1'eren. Det kan I se, nu er den der. Nu er radioen hen på 3'eren. Men skulle vi ikke bare lige for en god ordens skyld lige have radioen på 1'eren? Nå, vi skulle ned og vi skulle kigge i vores manual. Hvor blev den nu af? Den var der. Det var ikke den. Den var der. Hvad gør vi? 1, 2, 3, 4, 5. Easy. Det var nemt. Vi skal have fat i en krog. Det er den der, den skal vi lige have løftet derop på. Og så skal vi den der spændt. Hvis man ikke spænder den her, så kobler det helt bare fra igen. Så skal vi have nogle slanger på. Det kom der. Og så skal vi lige have åbent den her ind der. Vi skal have åbent den her ind der. Den der blå slange, der hænger der. Lige der. Den er til, hvis man skal have to lokomotiver sat sammen. Ikke fordi jeg ved så meget om det, men nu kan jeg lige nævne det, når jeg nu lige var derinde, hvis der var nogen, der lige overvejer, hvordan. Hvad skal vi nu have? You've earned so far. Nå. Vi har lært, hvordan man går rundt. Vi har lært, hvordan man bruger tingene. Vi har lært, hvordan man bruger toget. Og vi har lært, hvordan man skifter spor. Og vi har lært, hvordan man kobler tingene på. Så hvis... press LMB to validate. Bang. Kunne da ikke godt have været sådan en skuff her? Nej, hvad er nu det?
Nå, der kommer flere. Hvad er det der? Great Hall. Nu må jeg faktisk køre med noget bagpå. Tillykke. Det er også et eller andet, vi skal bruge til et eller andet. Og... ja, det betyder bare, at nu er vi rent faktisk tof, og så ligger der en nøgle. Den ligger der. Den skal vi lige have sat i her. Det er faktisk ikke, man skal ikke have nøglen hen til skabet. Det er faktisk den lille prik midt på min skærm der. Sådan. Åh, så er der et kort. Den skal vi i hvert fald bruge. Så er der en Derail Valley Guide. Og så er der et eller andet mere. Hvad er det? Åh, den er vigtig at have. Det er, hvor vi skal hen på stationen. Og så er der monies. Flot, vi fik penge. Og en ordentlig bund sædler, vi fik for egentlig bare at køre herind. Så skal vi nok ud herfra, og så kan vi jo så vælge at tage vores radio frem, eller så kan vi egentlig bare lige gøre sådan der. Og så kan man se på de skilte der. Og jeg har prøvet sådan nogenlunde at vende mig til, hvordan jeg lige skal. Men I kan se, at den peger skrå opad, det vil sige, at toppen er til højre, og så kører skinnerne til højre. I kan se, hvis jeg lige vender den om. Så går toppen til venstre, det er ikke så godt. Så havner vi jo derovre igen, det skal vi ikke. Nu skal vi lige herop igen. Og så må vi lige se, om det hele det er sådan, som det skal være. Der er ingen bremser der, der er ingen bremser der. Vi skal køre fremad, og så skal vi give noget gas. Access the pause menu. Og det skal vi nok for at få den her tutorial her orden. Vi skal escape. Select your wallet. Det er mine penge. Det var den der. Så står der, vi har 2.000. There we go. Try receiving a world map. Og så skal vi lige prøve at have mappe frem. Man er nødt til at gå igennem alt det her, for ellers så fungerer det simpelthen ikke. Så er det her, vi kan interact, og det kan vi ved at interact. Det er bare, så hænger den... Normaltvis så følger den jo med, når jeg drejer musen. Men hvis vi nu lige interacter, så kan man gøre sådan. Og så kan man markere alle de gule. Ja. Det er flot. Jeg var ved at fortælle noget, og så skal den jo ikke komme og blande sig. Alle de gule der, de lyser op, og det er fordi, at så kan man fast travel både med og uden sit tog, det vil vi ikke. Men den der, den, kan vi ikke lægge den ned på en eller anden måde? Den kan der ligge der. Den skal vi nok kun bruge en gang imellem. Nå, det er lige meget. Vi prøver lige at få hisset den her gamle lokomotiv op. Og så er der et eller andet, kan vi ikke... whoopty, så er der lys i min instrumentpanel. Så er der noget, der er også noget forlys på, og der er noget... der er puh her, det larmer det horn der. Og så er der en eller anden fan herover. Jeg ved ikke lige helt, jeg synes ikke rigtigt, den gør alverden. Men det er nok, hvis motoren den bliver varm, fordi alle de her... det der, det er en kilometer tæller, det der, det er temperaturmåler til motor. Så kommer der bremserne her, og brake pipe. Så er der olie og fuel og sand. Og så er nogen, der tænker, jamen, ja, der kunne måske godt være sand om i den der. Men jeg har en eller anden rigtig god idé om, at når det begynder at gå rigtig, rigtig opad, så kan den godt lave en lille smule hjulspind, så tog. Og så trykker man på sandknappen, og så tror jeg, den drysser sand ned på skinnerne, og så har den meget bedre traktion. Nu kommer den op i fart. Slip din gas. Coasting. Coasting, det er bare at løbe i tomgang. This will distractly reduce your fuel. Nå, vi løber i tomgang. Nå, han fortalte lige alligevel, at vi rent faktisk sparer en masse brændstof ved bare at løbe i tomgang. Og så pludselig, så bliver motoren så heller ikke varm. Kan den nemlig godt. Nå, der er ingen grund til at køre med forlys på. Det der, det er faktisk en god idé lige at... hvad er det der? Der mangler et amperemeter. Nå, vi skal have noget fart på. Det kan vi rent faktisk gøre med tastaturet. Det er, jeg kan foretrække, hvis man har lyst til at gå ind og spille det spil her. Det kan fås ind på nettet. Let's bring the terrain to a halt before next switch. Ja, ja. Break now, står der. Så skal vi bruge den der. Nå, fordel, man kan lige prøve at kigge på bremsen her. Og så bruger vi lige den der. Det skete der ikke alverden med. Det var kun togets bremse. Hvis så bruger den der i stedet for, så kan I se den ene måle der, den falder frygtelig, frygtelig meget. Og så går der lige noget tid, inden den kommer op i tryk igen. Det er fordi, der bremser vi rent faktisk vognene.
Men i hvert fald, så kan spillet købes ind på nettet til ikke ret meget. Og så er det bare at hoppe ud i det, og så prøve at gøre... Ej, det kan jeg aldrig nogensinde gøre ligesom mig. Det kan jo kun gå galt. Vi prøver lige at få den op i fart. Ej, nu skal jeg finde en eller anden manual. Steel mill, and you receive it via the menu from your inventory. Nå, vi skal have fundet en eller anden manual. Hvor var den henne? Det var ikke den der. Ej. Der er alt for meget her. Ej. Ja, jeg får min mor til at komme rydde op, tror jeg. Station map, var det ikke den? Jo, der står der. Så skal vi have fundet stålmøllen steel mill. Det er, der står SM nede i bunden, der står steel mill oppe i toppen. Den pauser hver eneste gang, jeg gør et eller andet. Service point. Vi skal have fundet service point. Service point, det kunne godt være, nu kan vi lige, det er hernede. Hernede. Og der skal vi til venstre. Og jeg kan lige sige til at starte med, det der med at få det her til sådan nogenlunde at fungere. Med hvordan de der stationer, de er bygget op. Det er ikke ret nemt. Var det ikke på etteren, vi havde den der? Så skal vi vel sådan set have den der drej. Det kan vi så ikke nu, fordi lige nu står den på re-rail switch. Så lyser den op, han. Det er mega smart. Ej. Vi løsner bremsen, og så får den lige noget gas. Og så er vi jo allerede undervejs. Go forward slowly and park the train into the service point. Jeg håber, at det er her, vi skal dreje. Hvor er vi henne? Vi er her. Der er lige noget fart af igen. Og så kan vi se, den der den drejer til venstre. Det kan vi se, toppen af skiltet går til venstre. Og det gør den også på den næste derhen. Så prøver vi bare at trille lige så stille derhen af. Og dørene, de kan sådan set også... Og så larmer det, og så fryser jeg. Og... Hvor har vi service point? Det har vi derovre bag ved et eller andet sted. Der skal vi lige over med det her tog her. Så må vi se, om vi kan parkere derinde uden at ødelægge hele bygningen. Men som jeg sagde, hvis man har lyst til at gå ind og spille det, få fat i et schema, hvor alle tastatur er sat op på, fordi det er altså bare meget, meget nemmere. Man behøver så heller ikke lige åbne dørene for at gå ud. Så. Og den næste der, den peger til højre, så vi kommer lige ind i det skur der. Det var det, vi skulle. Så tror jeg faktisk, at vi er tæt på at klare det. Der er lige nu tre forskellige tog i spillet. Der er den her. Ej, der er faktisk en mere af den der. Og så er der... En, der er noget større end den her. Jeg ved ikke, om den også står derovre nu. Det tror jeg måske ikke, den gør. Jeg tror, der står to gule. Står den der gamle damplokomotiv. Det kunne blive lidt spændende på et eller andet tidspunkt at komme ud og køre med den. Men der skal man have nogle licenser til. Men jeg er lidt mere til dieseltog, faktisk. Så nu kan vi godt begynde at bremse lidt. Jeg kan ikke lade sig gøre at bremse lidt med det tog her. Vi skal så langt ind, som vi kan. Her fylder man brændstof og alverdens ting og sager på, hvis man... når man kommer længere hen i spil, så er... Lad mig fortælle, at så kan man... købe... Kig mit tog ud. Good job. This locomotive will stay here for servicing. Let's get another for you. Which you'll take a new job. Nå. Jeg kan bruge... Jeg skal lige have slukket alt det her lys her. Der er ingen grund til, at det står og brænder. Er den slukket? Sådan. Så har vi gjort det. Så er der en blå streg, hvor vi skal hen. Det prøver vi lige. Jeg vil gerne have, at vi skal rende herind.
Det er fordi, at herinde, der er sådan en, man lige kan dreje. Så prøver vi lige at dreje den over til cirka over til et tog. Det kan godt være lidt svært lige at se, hvor det er henne. Det var ikke der i hvert fald. Så kan vi lige vende os om, og så kan vi lige skubbe den en lille smule med ryggen. Sådan. Den der kan vi ikke tage. Vi tager da bare den her, når vi nu alligevel er i gang. Ja, den har nok stået her i mange år, tror jeg. Så det tror jeg faktisk, det er nødvendigt, at den lige kom ud og kører lidt. Hvordan var vi gjorde alt det her? Det spil her, det er oprindeligt et VR-spil. Og det har de så fået lavet om til, at det ikke er udelukkende VR, så man nok kan spille det uden VR. Og i marts, det vil sige om ikke så frygtelig længe, der kommer der... De siger, der kommer en kæmpe opdatering til det. Og jeg ved ikke lige, hvad den opdatering den går ud på. Det må vi få at se til den tid. Det kan være, der kommer nogle flere tog. Og det kan være, at de lige får ændret det der med de træer, der stikker ud over det hele. Vi fortsætter bare rundt, fordi vi skal helst gerne køre fremad. Hvis man ikke kører fremad, så bliver så et tog jo bare varm i motoren. Det går ikke. Jeg ramte. Det var heldigt. Wow, der ramte jeg i hvert fald slet ikke. Det kan være lidt svært lige at navigere rundt en gang imellem. Jeg mangler egentlig noget lys herinde. Der står egentlig cap light der, men der er overhovedet ingen lys. Og den der står fan på, der er heller ikke nogen blæser herinde. Og den der blå der, hvor peger den nu hen? Ej, den peger derover. Nå, der spawner vi bare lige over i en fart. Ej, vi tager da bare lige tog med, så vi kan bare lige gøre det. Hvor er den nu hen? Den er der. Hvad gør vi? Vi skal lige ud. Så prøver vi lige at køre over og se, om vi ikke kan holde et eller andet sted i nærheden af den hvide bygning der. Fordi så slipper vi jo rent faktisk for at gå. Fordi hvis det er noget, vi havde, så er det jo motion. Ej, det gør vi faktisk overhovedet ikke. Nå, der står fantastic. Let's show the station office. Go there on foot. Remember, you can dash. Og det er det der med, at man kan springe rundt på F-knappen. Det gør vi ikke lige nu. Det gør vi kun, når vi er travlt. Vi er faktisk altid travlt. Må vi se. De fleste af de ture, man rent faktisk tager ind i spillet, de varer mellem en halv time og en time. Så der vil jo komme nogle timelapse, hvor jeg nok vil kigge lidt rundt og sådan nogle ting. Men jeg vil prøve at se, om jeg kan nøjes med at kigge så meget lige ud som overhovedet muligt. Fordi man kan ikke så godt komme ud og stå uden for toget, faktisk. Jo, så skal man dash op på taget. Kan vi sådan set også lige prøve. Kom vi der. Og sådan der. Så skal vi egentlig bare lige have bremset. Så kører vi alt for langt. Men jeg ved ikke lige, hvor sjovt det er at stå op på taget af et tog. Vi kan egentlig bare lige tage vores radio frem, og så lige få den der ændret. Men vi kan da lige... Ej, jeg kan jo ikke rigtig lige se, om jeg kører fremad eller tilbage. Jo. Det kan være lidt svært. Vi bliver herinde lige nu. Når man står herude, så kan man få et styre toget på tastaturet. Og det er nok for at gøre spillet en lille bitte smule lettere, kunne jeg forestille mig. Nu skal vi nok lige have noget fart af. Og jeg kan se, det her tog her, det larmer frygtelig, frygtelig meget. Og det må jeg lige se, om jeg lige kan ændre til næste gang. Så vi bremser egentlig bare lige her. Så må jeg lige skrue lidt ned for det. Flere penge. Det er fedt at besøge bygninger. Jeg skal betale. Er det ikke? Insurance only needs you to pay 100 to clear all the fees. Og jeg har åbenbart forsikring. Og jeg skal have fat i min punkt. Den var der.
Hvem betaler jeg? Hvad er det dernede? Nå. Fik mit tog ud. Flot gjort. Nu er du klar til at tage dit første job. Vi prøver lige at samle den der op. Det er til Goods Factory and Town. Det tager 31 minutter at køre sådan en tur. Vi får 14.000. Vi har 2, 4, 6, 8 vogne på. Og ja, den er 144 meter lang, og den vejer 320 tons. Jeg kan vist kun trække 400 med det tog der. Så vidt jeg lige ved. Ja, den skal vi ikke... Skraldespand. Om vi er siden af. Det er til havnen. 228 tons. Så får vi 9.000. Vi skal se, hvad vi ikke kan finde en eller anden, vi tjener en masse penge på. Der er en mere, der er til 14.000. Vejer for meget. Den. 64 tons. Den får vi så heller ikke så frygtelig meget for 32 minutter. Den kan vi lige lægge her. Jeg er heller ikke sikker, at vi må køre med det hele. Vi var det ikke kun dem, der stod H ud for, at vi må køre med? Ja, så er der kun den der. Der står FH nede i hjørnet hernede. Det er jo det eneste licens, vi har lige nu. Når Harbor and Town. Det var... Det er jo lidt træls, at vi lige skulle den vej. Men nu kan man så vælge at smide den i herover, og så er jeg egentlig klar til at køre. Og når jeg smider den her i herover, så I kan se, der står, der er 32 minutter. Der står så lige, hvad det er værd, der står, hvad det vejer, og alle de ting der. Så står der et nummer heroppe, det skal vi bruge, når vi skal finde. Men når jeg smider den i her nu, så begynder de 32 minutter at tælle. Og det gør vi selvfølgelig ikke. Vi skal jo selvfølgelig lige have fundet, hvad det egentlig er, vi skal køre med. Vores tog holder derhen og vender sikkert forkert. Det kunne jeg forestille mig, den gjorde. Så heldig er vi nemlig. Nå, vi skulle have fundet et eller andet med nogle jernspiller på. Der er noget her. Så kan vi lige tage den der frem igen. Den skal hedde 13. Nå, vi prøver lige at hoppe hen i bunden af de her vogne her. Og så er det jo egentlig bare at lede, og lede, og lede efter mange vogne. Ja, ja. Så når jeg er gået for langt væk fra den der tutorial der, det måtte man tilsyneladende ikke være. Den her, vi skulle have med så. 13. Hvis vi prøver at kigge heroppe i hjørnet, SM... Det er, betyder, at det er steel mill. FH, det betyder, at det er en fragt. Det er det hele, vi kører med, men det er bare betegnelsen. Og så 13. Det nummer skal vi sådan set også finde her. SM FH 13. 1, 2, 3, 4 vogne, kan det passe? Ja, 4 vogne, så kan vi lige tjekke den sidste også derovre. Den der passer. Det er dem, vi skal have med. Så kan vi jo lige se, om... For vores kort. Og den ligger henne i toget. Jeg er nødt til lige at se, om toget egentlig vender rigtigt. Det gør den ikke. Toget vender forkert. For vores kort nu henne. Så har vi den lige der. Ja, det her tog her vender helt forkert. Fordi vi skal til Harbor and Town, og det ligger derovre. Vi... Må jeg lige have startet toget op, og så må vi lige have den vendt om. Så når vi ikke gjort... Nej, nu skal vi egentlig lige prøve at se, fordi kan vi ikke... Jeg tror egentlig lige, at vi gør noget andet. Nå, jeg finder lige på noget, og så... vender jeg jo selvfølgelig lige tilbage, når jeg både koblet på og er klar til at køre. Så er vi endelig på vej hen for at hente vores vogn herhen. Og den står på B6O. Det kan vi sådan set egentlig kigge herinde.
hvor den egentlig skulle stå henne. Åh ja, det ved jeg faktisk ikke. Nej, det kan vi sådan set egentlig ikke, fordi at, jeg har jo ikke taget jobbet endnu. Fyld med det. Vi prøver lige at bare kende, og så kigger vi lige, om det ikke er den her. Jeg tror, det er. Prøver vi lige hen. Lige så stille, fordi hvis vi kører for stærkt, så risikerer vi at smadre det hele. Så lader vi den egentlig bare løbe derhen, eller coast, som det hedder. Lige gå herinde, det larmer ikke så frygtelig meget herinde. Begge bremser, de er taget af, og den løber bare lige så stille med 20 timen, og så når vi kommer hen af, så får vi lige lidt på bremsen. Slipper igen. Ikke, så slår man bremse med togbremsen, den er faktisk ret god til at slippe igen, men når man bremser hele vogntoget, så tager det en frygtelig masse tid. Det der, det var bare vældig flot. Vi har det her koblet på, og det var jo noget med, at vi skulle tage den krog, der er hængt derop. Så skulle vi huske at spænde den der, så skal vi have en luftslange, og så skal vi lige have dem, der er åbent. Sådan der. Nu er vi jo faktisk egentlig ved at være klar, hvis det her det er nummer 13. Det er det. Det er den, og så kan man så vælge at tjekke alle vognene, men det gør vi ikke. Vi skal lige herover. Hvor skal jeg finde det der hus der, hvor vi fik den her ordre? Det er sådan set det, der er svært, synes jeg. Den ligger herhenne. Jeg er hele tiden at finde, hvor det er. Station office. Så. Det er vi også lige kan, når vi nu alligevel er herinde. Vi kan trykke pil ned, og så står der license. Så kan vi se her. Vi ejer train driver, freight haul, og så har vi DE2, det er vores tog, det hedder det. Så kan vi købe et hav af forskellige. Vi kan komme til at købe, køre de andre tog. Vi kan lave sådan, vi må køre med to jobs ad gang. Vi må lave købe, så vi... Eller en licens til at køre med alle de jobs, og længden af toget, og farlig gods, og militær, og al verdens ting, altså. Vi skal have den der, og så smider vi lige den i, og så får vi sådan en fin bog i stedet for. Og nu er det, at tiden den er begyndt at tælle. Så nu er det faktisk, vi har lidt travlt. Eller nej, det har vi rent. Jo, vi har altid travlt, men vi har egentlig tid nok, håber jeg. Og vi skulle den vej, og nu er den nok ikke lige så frygtelig hurtig op i fart, som den var sidst. Men det ser ud til, at det følger med det hele. Så kan vi godt begynde at få sådan nogenlunde world map. Den skal vi bruge der. Så har vi vores radio, den er på 1'eren. Så kan vi lige tage den der. Den kan vi have på 2'eren. Så hvad skal vi så have op? Shunter guide kan vi egentlig ikke rigtig lige bruge. Den skal vi bruge. Den skal vi heller ikke bruge. Væk med den. Så bytter vi lige den og den der. Og så kan vi kigge på kortet, fordi der er lige sådan en pil her. Nu står der faktisk, at vi tager til venstre her første gang. Peger til venstre i toppen af skiltet. Så står der 100. Ej, der står faktisk 10. Og så står der faktisk, at det kommer til at stige lidt her. Man skal sætte et 0 på alle de skilte der. Og så viser den kilometer i timen. Jeg ved ikke lige, hvorfor det er lavet sådan. Og så er der noget med, at når der er en rød pil nedunder, så er det fordi, at hastigheden den snart falder. Vi kan også se, at vi må køre 140, nu må vi køre 60. Hvis der er en grøn pil, så stiger hastigheden, og så er der, om det går op eller ned. Det er sådan set lige cirka i basic ting. Vi skal måske lige være klar med den der. Hvis der kommer et sporskifte, vi lige skal være opmærksom på. Jeg er ikke sikker, at det lige gør det lige nu. Så kan vi jo sætte os ned, men jeg vil egentlig hellere stå op i det tog her. Fordi jeg har lidt, ja, det har rodet lidt derovre, men I så jo lige før, der var der jo rent faktisk ryddet op. Dem skal man ikke rigtig bruge til noget mere. Med mindre man lige skal kigge på. Jamen, vi kører 80. Det kommer til at stige med 1,8. Det er noget af en stigning. Så skal vi lige se, om vi lige kan få noget fart på.
Okay, så blinker den der over rød, og så er det nemlig fordi, at nu laver vi hjulspind, og så kan vi lige smide noget sand på, og så stopper den med at lave hjulspind. Så er der lige et horn, vi lige kan trykke på. Og sand, det har vi vist rigeligt af til den tur her. Hvad må vi køre? Der må vi køre 80. Det stiger stadigvæk. Så vi er nok stadigvæk nødt til lige at give den en lille smule sand. Nu er det 1,3. Vi kan prøve at slå sanden fra. Så løser den ikke rød mere. Så vi kan køre 40 her uden at bruge sandet. Så det er faktisk en fordel. Og så kan vi kigge på kortet igen og se, vi skal til venstre og til venstre og højre, højre og venstre, så er vi på havnen. Ja, det kan jeg ikke huske lige om lidt alligevel, men det er egentlig også lige mig, for jeg kan egentlig bare kigge en gang imellem på kortet dernede. Nu skal vi snart dreje, der er 90. Hastigheden falder i forhold til de 90, så står der 60. Vi kører 45, så det er egentlig fint. Man kan zoome ved at trykke på den højre museknap. Og så er det egentlig bare at kigge efter skiltene og sørge for, at man ikke... Ja, man skal også lige kigge efter motortemperaturen der, kan I se. Fordi når den kommer op i det gule... Og nu skal vi se, her skal vi faktisk... skal vi ikke til højre her? Ja, vi skulle til venstre, det kommer vi også der. Så må vi hellere tage farten af. Fordi nu hørte de lige klokken, den ringede, og det er, når den rammer 90, så falder den ret hurtigt igen. Når den rammer 105, så går toget i stå. Det er ikke en kæmpe fordel, hvis man lige holder på en bakke. Vi skal til venstre næste gang igen. Men efterhånden, som man lærer kortet at kende, så vil man jo vide, at på et tidspunkt, der... begynder det at stige rigtig meget, og så må man lige se, at man ikke kan få noget fart på nede i bunden af bakken, eller hvad man nu lige har tænkt sig at gøre i sådan en situation. For nu har jeg en idé om, når vi lige kommer rundt her, der vil jeg egentlig rigtig gerne op i fart. Selvom også, at mit tog nok blev en lille smule varm. Men hvis jeg nu kan køre den op på 60 og komme ret højt op, så kan jeg tage gassen af, og så kan jeg coast, som man kalder det. Og her skulle vi til venstre, skulle vi ikke det? Jo, det skulle vi. Det der, det er ikke til venstre. Ja, nu vi må køre 70 her rundt. Så vi kan egentlig bare lige give noget, og så lige holde øje med temperat. Så går det lige ud. Så her er der egentlig flat, så er det en hvid med blå bund. Det er skilt, der kommer der. Så det gælder rigtig meget om at holde øje med skiltene. Og vi kan lige prøve at hisse den lidt mere op. Ikke fordi vi skal have den til at gå i stå, men... står der 80, og næste gang der kommer et skilt, så står der mere end 80. Det kan vi se, der er en grøn pil opad. Nu kan vi lige prøve at køre den så langt op i fart, som vi nu synes, vi tør. Og så kan vi egentlig bare lade den coast, og så køler den ned. Fordi hvis der nu kommer en bakke snart... sådan, så tager vi egentlig bare gassen helt af. Så er lige for, at bremsen er slået helt fra, og så kan den egentlig bare løbe. Ja, 100 stod der så der, den kan løbe rigtig, rigtig langt, så et tog uden egentlig at få noget gas. Så det er egentlig bare det, vi gør lige nu. Så når vi kommer nedad mod havnen, så vil der jo så igen være nogle steder, hvor vi skal dreje. Så er der 120. Næste skilt er under 120. Jeg tror alligevel ikke, når den kommer lige her, så burde den ikke være nede på... Ja, den er så nede på 100. Den burde i hvert fald ikke være nede på 60 eller 40 eller et eller andet, fordi det er jo lidt svært at nå at bremse så langt ned. Der kommer allerede et skilt mere. Hvilket kunne indikere, at der snart sker et eller andet, måske en stigning. Og det er det ikke, der står bare 80. Og motoren, den bliver fint kold herovre. Det passer mig egentlig fint, fordi hvis vi skal op over de bjerge, det kan være, at vi skal igennem dem.
passer det mig fint, at motoren den ikke er brandvarm. Vi lige se, hvad der står på skiltet her, om vi lige skal give en lidt gas igen, så vi kommer. Der står 70. Ja, vi kører 50. Jeg tror... Ej, den falder i hastighed, så kan vi egentlig godt give en lidt... For at komme op på... Vi behøver ikke helt at køre 70, selvom vi gerne må. Det er egentlig lidt... Man skal nok helst holde sig under fartgrænserne. Fordi ellers så risikerer vi at afspore, og det koster kassen at afspore tog. Og det har vi ikke råd til lige pt. 80 må vi køre her. Og vi havde, hvor lang tid havde vi. Vi kan lige prøve at kigge lidt i den manual her. Det er det egentlig bare forsiden, det er egentlig den, vi har set. Vi får 9.948, vi har 32 minutter til det. Så kan vi se, her skal vi hente toget. Det havde vi fundet, så er det det der, vi skal trække. Og E8i skal vi læse dem af. Så nu er vi oppe på 70. Det er det, vi må køre. Ej, vi er oppe på 60. Lad vi den bare lige coast en lille smule. Har vi vognene med nu? Det har vi alle sammen faktisk. Det er da mega godt. Hvor langt er vi nået? Vi er kommet op til, hvor der snart kommer et kryds af en eller anden art. Men jeg tror lige, jeg tager den sidste tur ned til havnen, for at den her video her, den ikke skal blive flere timer lang, og så kan vi jo lige se, hvordan det ser ud med en timelapse, fordi der er jo nødt til lige at kigge lidt på kortet en gang imellem, og sådan nogle ting. Og så må vi så se, om jeg kan styre derudad, uden at lave alt for mange ulykker. Så nærmer vi os havnen derovre. Den er lige nøjagtig derovre bagved. Og her må vi køre 60. Det går nedad. Og hvad vi lige skulle bremsbare en lille smule nedad, selvom vi kun kører 30. Så mens vi kører herind, så kan vi lige dobbelttjekke. E8i skal vi ind på havnen. Så skal vi have fat i det map her. Overview E. Vi skal have fundet havnen. Det er lidt længere ned i fart. Havn, det er nok den, der hedder HB Harbor. E, det er egentlig bare lige ud. Og så 8i. Og ned til lige at bremse lidt med togets bremse også, eller med vognen. Så hvis vi fortsætter ind til havnen herfra, så er det bare lige ud, og så skal vi finde 8i. Så kan vi bladre om og kigge op i toppen, der står der E, 8i, så kan vi rent faktisk se, hvordan vi kommer derover. Og den ligger på højre side af, der hvor vi kommer ind fra. Vi hælder lige bremse lidt igen, det er lidt dumt at så afspore hernede på havnen faktisk, synes jeg. Alle de både, der kommer ind og kigger på, jeg bare holder heroppe. Ikke? Jeg har helt så meget styr på det, som jeg måske burde have. Vi har 4 vogne med stadigvæk. Det er super, super godt. Den er drejet, så vi kører til venstre. Det skulle vi også. Og så er det egentlig bare rundt her. Så skulle remissen gerne komme herover på vores højre hånd. Som det første. Det kan vi se, den er lige der. Men vi kommer ind her fra vest. Er på vej den her vej rundt nu. Og så skal vi egentlig bare lige ind. Og så 8i, så den skulle gerne ligge på højre hånd, når vi kommer derom af.
Den her kører vi også til venstre på, det skal vi også. Lidt der skrumler en hel del. Men der er potentielt 10.000 på det her job. Det der egentlig er i det, det er at når det nu er på tid, vi har 32 minutter, og vi får 9.900, hvis vi gør det på under 32 minutter, så får vi det halve oveni i en slags bonus. Det E8i, det må være herovre et sted. Er der nogle af de baner derovre, der er tomme? Jeg er ikke helt sikker på. Ja. Jeg vil lige prøve at tage farten lidt. Jeg er klar med min switch her, hvis jeg nu skal have skiftet bane. Det tror jeg altså, jeg skal. Vi var... Jeg kan ikke se, hvad der står på den der. De kunne egentlig godt have sat nogle lidt større skilte op. Men i hvert fald, så skal vi nok have den der er skiftet. Der er en bane der, der er tom. Skal vi ikke bare håbe på, at det er den der? Ikke sikkert det er. Men så er vi da... Tag den chance. Godt lige pakke den der væk igen lige nu. 7. E8i. Det er faktisk den der lige der. Så det var egentlig forholdsvis nemt at finde på selve mappet. Det ser ud som om vi kommer ind på den rigtige. Så vi bare forbi det skilt der med den bagerste vogn. Godt begyndt at bremse, tror jeg. Jamen det kan godt være svært at se derhenne. Kør lige lidt længere for at være sikker. Ja, vi prøver lige at holde her. Bremser vi lige med hele vogntoget. Det kan egentlig være lidt lige meget, fordi vi... vi må nok heller lige have den bremst. Nå, nu skulle vi egentlig gerne holde cirka her, hvor vi... kan læse det her af. Så kan vi lige hen og se, om vi er indenfor. Vi er længe indenfor. Så skal vi hen og have fundet det hus, vi skal over og have vores penge i. Det er herovre, så der dasher jeg lige over. Sådan. Så kom vi her til. Så skal vi lige have fundet den der. Og se om, hvor lang tid det tog. Vi havde 32 minutter, det står her. Sætter vi den i, og så fik vi en. Det tog 19 minutter. Og vi har fået 14.922, og det er fordi, at vi får en time bonus på det halve oveni. No environment damage, det er fordi, vi ikke har kørt af sporet eller nogen som helst ting. Så får vi lige den smidt deri. Vi kan lige have vores penge, putte i lommen. Så kan vi lige få betalt. Og vi skal egentlig bare af med 100, fordi vi har forsikring på, når vi kører med det her lille tog. Og så kan vi jo prøve at gå ind og kigge, om vi kan få en licens til et eller andet mere. Vi kan få en, der hedder Shunting, den synes jeg ikke. Så den næste, den koster 30. Så må vi trække med to tog. Der er en, der er concurrent jobs 1000. Men der er ikke rigtig noget ved at have to faktor med på det lille tog derude, hvis du ikke lige kan trække det. Og der, I kan se, der er masser af jobs her. Shunting, det er jo så dem kan vi så ikke tage mange af dem her. Så derfor er de bare lige til, at dem vi kan tage lige nu, det er kun dem, hvor der er en grøn på. F.eks. den der. Den kan vi egentlig tage, hvis det var det, vi ville. Det vil vi ikke lige nu, fordi tiden den er nemlig gået. Videoen har været rigtig lang, og det var fordi, vi lige havde en introduktion til at starte med. Lad mig vide om timelapsen, om det er alt for forvirrende, om jeg simpelthen bare skal cut og så springe imellem det hele, eller om man gerne vil se, at jeg kører turen, og så timelapser, så man lige finder sig lidt i, at jeg er nødt til at kigge lidt på kortet, jeg er nødt til at kigge lidt på motortemperatur, og give lidt sand en gang imellem, og sådan nogle forskellige ting. Lad mig vide, hvordan I synes om den her video her, den er gået, og så vil jeg jo selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.